Jeg står her med Fanta jo, og hun er 2,5 år gammel, og hun har det jo lidt med hunden, ikke? Altså, som i, at hun gør alle hunde, og jeg skal komme efter dig. Det er jo ikke særlig godt. Nu er der jo 4,5 hund herude. Hvis jeg kigger derud, så er der 4. Og der er en halv også. Magnifik, han er deroppe. Han skal nok komme og være en del af det nu her. Men det, der ligger i det her, det er jo, at, at nu har han jo egentlig lært sig, at hun faktisk godt kan snuse til de andre hunde, og de andre hunde også kan snuse til hende, og det er også tilladt, det må man gerne, og hun har god haleføring, når hun, når hun gør det. Og det vil sige, at hun har fået et nyt billede af, lige nu står hun jo bare her sammen med mig og kigger ud på de andre, men hun har fået et nyt billede af, at det her med hunden, de er faktisk ikke så farlige. Det er jo fordi, vi har bombarderet hende med så meget hund. Nu vil hun gerne hen til Bettina, ikke? Fanta, kom, jeg kan gå med herud, kom plads. Det var ikke til Bettina, det var til Fanta, ikke? Altså det der med plads. Kan se, jeg smider en masse godbidder til de der. Og det er jo ikke, fordi hun ikke kan søgearbejdet, for det kan hun godt. Altså det her med søge. Fanta, kom. Se, i første omgang, så handler det jo om, Fanta, kom, at hun egentlig bare skal ignorere dem. Nu skal hun også tisse, ikke? Det skal hun også have lov til. Hun skal jo egentlig ignorere, at de andre hunde er der. Fordi det er jo det, der er hele ideen, før man kan få det der med, at det er, at man også skal snuse til dem og alle de andre ting. Det kan hun godt. Altså, det er der ikke det store i nu. I kan se, jeg går egentlig bare med hende lige så stille og roligt. Men grunden til, at jeg har hende i snor, det er jo selvfølgelig just in case. Altså, du ved, så sagde Smiller lige, hey, du kan godt holde op, jeg gider ikke det der pjat der. Nu får hun faktisk lov at være en del af det her. Siger hun lige til Ishi. Åh, du er også en meget sød fætter, og du har da også min størrelse. Hvad er du for en, ikke? Sådan der, og nok er nok, kan I se det? Altså, det skal ikke være længere end de her 5, 6, 7 sekunder. Det gider en hund ikke, altså den anden, den gider faktisk ikke at blive snuset til mere end de her 5, 6, 7 sekunder. Og hunden har altså fundet ud af, hvem du er, om du er en dreng, en pige, stor, lille, gammel, ung, hvad du er. Fanta, kom. Er du godt dreng her? Det har de, og det kan de gøre på 5 til 8 sekunder. Så det der med, at de skal stå der, jeg ved ikke hvor længe, så er det, det går galt. Så lad være med det, og det blæser helvede til lige nu. Fanta, kom. Så nu går jeg lige herind, og bare lige er her, ikke? Jeg bliver også presset, når vi går herind, og de andre hunde går med. Fanta, sæt. Nu skal jeg lige have til at sidde, ikke? Sæt. Sæt. Bli. Sådan der. Det får hun selvfølgelig en for. Fanta, sådan der. Altså en godbid for. Det skal kunne betale sig. Og hun slikker sig munden hen til lille Windy, som snart kun er 1,5 år, ikke? Og det er jo godt. Det er dæmpende adfærd. Altså hun viser den anden hund, at nå, men jeg gør sgu ikke noget. Altså, det er helt okay, ikke? Sådan der. Fanta, sæt. Hun vil super gerne også have ham der. Han, se, slikker ham om mundvigen. Han er stor og voksen. Det kan hun også godt mærke. Nu tager jeg lige og smider ham ud igen, ikke? Det kunne I se der. Lige med en håndbevægelse. Og så får de lige nogle godbidder for det, ikke? Og hun synes, den der haleføring, hun har, prøv at se, den er under ryggen. Altså, den er under ryggen, den haleføring der. Og ham der har jeg ikke hilst på, siger hun så, man er fik. Men den er under ryggen, og det er jo fordi, at det er, at hun siger til de andre, jamen prøv at høre, jeg er faktisk glad. Altså, der er ikke noget, jeg har ingen dårlige hensigter. Og det er jo ligesom det, der er det væsentlige i det her, ikke? Så det er, der skal vi altså kigge efter, hvad er det, der sker, ikke? Sådan det her. Sådan det her. Bare stå og kigge på de andre. Og det er det, der ligesom er hele ideen i det her, ikke? Sådan det her. Det var godt, skærende. Skal vi gå ud og kigge på dem en gang til? Lad os gøre det. Kom, nu skal de her. Sådan der. Kom. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Ja. Du skal også have. Sådan der, skal. Lige så stille og roligt, uden at skal trække afsted med os, uden at skal være sur og aggressiv på de andre og lave udfald og alt muligt andet, så har vi bygget lige så stille og roligt op nu her med hende. Åh, han er sød, hva'? Ja, ham vil du gerne lege med. Ja, han er en sød fætter. Kom, og så siger jeg, det er nok. Jeg kan godt se, at han affinder sig med det, fordi han ved, at han er en træningshund, så han ved, at nå, okay, det er fint nok, ikke? Men den her overexciting, den giver jeg hende ikke. Altså, jeg giver hende ikke, at det er okay. Altså, fordi det er ikke okay. Det er, hey, ro på, skat. Små trin, ikke? Små skridt omkring det her. For at lære det på den fede måde, ikke? Så
Det var egentlig bare det, jeg ville sige til jer. Så god træning til jer andre derude. Så vil jeg træne lidt videre med hende. Kom tøs.